Stadig lørdag den 23. Christina der. Isoleringen er sat op udefra. Der er dækket isolering til, så det ikke bliver vådt. Der står nogle, alle vores teglsten står derovre. Det kan godt have en rode bunke her. Der er både tyskere og danskere nede lige i øjeblikket. Det er spændende kloakdæksel. Prøv lige at se huset. Vum. Det siger så. Man kan næsten godt snart kalde det et hus. Det ser meget godt ud, det der.